Kampen, Bangebuksen. Bogen er god, og vi er lige på vej ind på Café Hyggen, hvor vi holder slipfest. Lad os gå derind. Stille og roligt, der skal være plads til alle mennesker. Det er dejligt mad. Verdenspremiere. Vi har fuglesang. Oplæsningskoncert. Vi kan lave nogle drinks. Levende musik. Det er dejligt mad. Og så er det selvfølgelig den her bog, altså slipfest på Bangebuksen. Så den klokken 6.